Hej Hjertefis. Hej Maria, og velkommen tilbage til Enige om at være uenige, bonus afsnit 3, som i dag skal handle om en masse spørgsmål. Både spørgsmål fra brevkassen, som I har stillet, men også spørgsmål, vi selv har fundet og gerne vil stille hinanden. Ja, så skal vi bare gå i gang med... Ja, det synes jeg. Okay, skal vi starte seriøst ud, eller skal vi starte sjovt ud? Det styrer du, det er dig, der har. Det er dig, der er the moneymaker, skulle jeg til at sige. Okay, så tager vi det lidt seriøst, og så blander vi det lidt. The moneymaker? Ja, det ved jeg ikke. Hvor kommer det fra? Jeg ved det ikke. Nå, det er sjovt. Men det er du også. Det er du også. Det er. Okay. Skal man dele alt med sin partner? Om man skal dele alt med sin partner? Alt som i alt. Altså, snakker vi information eller genstand? Information. Nej. Nej? Nej. Hvorfor? Fordi jeg synes, at vi hver især er vores eget menneske, og selvom vi har valgt at dele vores liv med en anden, så må der være nogle ting, man har lov til at have for sig selv. Mm. Det kunne både være ting i min fortid, men det kunne også være ting, jeg bare ikke synes, du skulle vide. Ja? Ja. Hvad synes du? Jeg har det ligesom dig, faktisk. Jeg synes godt, der er ting, man ikke behøver at fortælle til partner. Partner, men... Det kommer op på, hvad det handler om. Ja, jeg har det sådan lidt, hvis det har noget, hvis det kan gavne os til eller bedre, skade os. Eller skade os, ja, så synes jeg, at det er vigtigt. Altså, man skal ikke holde noget hemmeligt, som er ens partners ret at vide, forstået på den måde, at, og det er jo igen, hvad for nogle regler man har i sit forhold, om hvad fortæller man, og hvad fortæller man ikke, men... Hvad er det, hvad der er? Jamen, jeg har et spørgsmål, men jeg ved da bare, på du er færdig med at snakke. Nå, jeg er færdig med at snakke. Okay. Skal man så fortælle sin partner om, hvor mange man har været sammen med, og hvem man har været sammen med i sit nye forhold? Altså, er det noget indledende, man skal starte ud med at sige, hvor mange kærester du har haft, og så skal man gå den derfra? Synes du, det er et must? Nej. Nej, det synes jeg heller ikke. Synes du, at overhovedet ikke det rager ens nye partner? Heller ikke, hvor mange man har været sammen med, eller noget som helst. Ja. Det må være sådan en ting, man må gøre med sig selv. Okay, har jeg lyst til at dele det? Eller har jeg ikke lyst til at dele det? Eller måske på et senere tidspunkt, man har lyst til at dele. Jeg løg jo over for dig i starten, om hvor mange jeg har været sammen med. Fordi, det rager ikke dig i virkeligheden. Nej. Men jeg vil så også sige, at... ikke fordi, at det har ikke noget med dig at gøre. Men der er forskel på, hvis man har været sammen med en eller 50. I princippet er der ikke, men hvis... Jamen, forstår du, hvad jeg mener? Hvis du sagde til mig... Hvis du havde fortalt mig, for da vi mødte, at du havde kun haft to kærester. Og så vi efter 3 år, eller så efter 3 år, at du så siger til mig, jeg har faktisk ikke kun haft to, jeg har faktisk haft 50. Så vil man da blive lidt chokeret. Jeg tror også, det kommer an på, hvad man lægger i det, fordi hvis det er det der med at have haft sex med mange... Så er det jo sådan lidt, så er det jo lige meget, om du har haft sex en gang med 50 forskellige, eller om du har haft sex 50 gange med den samme. Ja, det synes jeg ikke, der er forskel på. Hvorfor? Fordi 50 forskellige og 50 gange med den samme. Ja. Nej, men okay, nu forstår jeg, hvad du mener. Det er sådan lidt mere, jamen, okay, det var du mere, vil, ja. Eller du kan holde dig jamen, til jamen, jeg tror, jeg tænkte på noget andet. Det er fordi, kender du godt de der mænd, der siger, kvinder, der har været sammen med lad os bare sige 100. Kvinder, der har været sammen med 100 mænd, de er meget slappe for noget. Og det er jo bullshit, fordi om du er sammen 100 gange med din ene samme partner, eller om du er sammen en gang med 100 forskellige... Samme resultat. Jo, men jeg synes ikke, at det er det samme, når man taler om du har haft sex med en person 100 gange, eller om du har været sammen med 100 forskellige. Altså, eller haft sex med 100 forskellige. Der synes jeg, der er stor forskel på. Men den eneste forskel, der er i det, det er jo bare... hvem du er som person. Du ved, er du en meget åben person, der ikke går så meget op i, at okay, min krop er kun til nogen særlige, eller er du typen, der er sådan, min krop er kun til nogen særlige. Forstår du, hvad jeg mener? Så jeg tror, jeg synes, at den eneste forskel, der er, det er, hvem du som person kigger, hvilke øjne du kigger med det på. Ja, jeg tror, jeg vil se det som, at hvis det er en person... Du vil synes, det var ulækkert, det ved jeg. Jeg må forklare, hvorfor. Mm. Fordi at så jeg i min verden, så vil jeg tro, hvis den her person kan have så let ved at være sammen med så mange, så vil jeg ikke føle mig speciel. Og
udover det, så ville det være nemt for den her person at gå videre. Eller så er det bare fordi, at selve det at være... Men sex og forhold er jo to forskellige ting, og det er to ting, der godt kan adskilles. De skal også adskilles ad for mange mennesker. Men det er jo en del af et forhold. Jo, jo, men det jeg mener, det er, hvis jeg har været sammen med 100 mennesker, så betyder det ikke, at jeg ikke kan holde mig til dig. Det betyder bare, at jeg har været single, og har så et meget frigjort forhold til min krop, at jeg kan have sex uden at lægge følelser i det. Og så har jeg så valgt dig som partner. Det betyder jo ikke, at jeg ikke så kan holde mig til dig og kun have sex med dig. Nej. Det er to ting, der sådan... Ja, men jeg tror bare stadig, at det vil være sådan en... du har været sammen med så mange. Mm. Det tror jeg. Jeg tror, jeg vil have svært ved det. Fordi at ja. Jeg måske har et meget privat forhold til det. Ja. Og det er sådan, jeg synes, det skal være. Det er selvfølgelig ikke sådan, alle har det. Men det er sådan, jeg synes, at man skal have det. Så du kunne godt finde på, lad os sige, da vi mødte hinanden, at vælge mig fra, hvis jeg havde sagt, jeg har været sammen med 200. Det er svært. Fordi, altså i starten, da du ikke kendte mig. Jeg vil nok i hovedet have stemplet dig som en hoved. Altså, ja, okay, hende, hun er bare... Jeg er bare et nummer. Ja, okay. Ja. Om jeg har valgt at gå videre med dig, med den information, det ved jeg faktisk ikke. Det kunne godt være, at det havde ændret noget på mit syn på dig. Jeg synes jo ikke, der er hverken noget galt i at være den, der er meget sådan, fri, eller den, der er meget sådan, privat omkring det. Jeg synes, begge ting, det er op til det enkelte menneske, men jeg kan da godt se, at... Altså, jeg tror aldrig selv, jeg vil se ned på nogen på baggrund af det. Nej, men jeg tror også, det kommer rigtig meget på, hvilke forhold man har til det. Ja, det tror jeg også. Det var det, du siger med, at der er mange, der ikke lægger særlig mange følelser i det, og bare kan gøre det. Og så er der nogen, der lægger rigtig mange følelser i det, som det betyder rigtig meget for, som ikke bare vil gøre det med enhver. Og det kan jeg godt forstå. Men jeg tror stadig, at jeg vil have det syn, som jeg har, velvidende om, at du måske ikke... Så vil jeg nok ikke føle mig så tæt med det her menneske. Jamen, jeg kan godt føle... Jeg har aldrig prøvet at date nogen, eller se nogen, der har været sammen med mange mennesker. Mm. Så... Altså, så mange mennesker. Ja. Så på den måde, så tror jeg ikke, jeg kan sætte mig ind i det, før at man måske havde prøvet det. Så det kunne godt være, på samme måde. Hvis du fortalte mig, at du havde været sammen med 100, jeg kan ikke forestille mig, hvordan jeg ville have det, men det kan godt være. Måske. Tror du ikke, du ville føle sådan lidt... Jo, det kan sagtens være. Okay, så har jeg et spørgsmål. Ej, undskyld. Der minder dem det her. Du skal snakke ind til mikrofonen. Ja. Jeg har set sådan en video på TikTok, tror jeg. Hvor at der er sådan en dame, der render rundt med et lagen. Og går og vifter det foran hele familien. Eller gæsterne, hvor der er blod på. Fordi at hendes datter lige er blevet gift. Og så vil jeg høre dig om, hvad du synes om den tradition, samtidig med, er det korrekt, at man, hvis man ikke har haft sex før, og så har det første gang, at man skal bløde. Fordi jeg ved, der er rigtig mange, der ikke kender til den her information, og det ved jeg, du har helt 100% styr på. Mm. Okay. Bordet er dit. Men hvad synes du om det? Min mening om det, det er, at det er sygt i hovedet. Jeg vil flove mig. Det er fuldstændig sygt i hovedet. Jeg vil flove mig. Det er min 100% ærlige mening. Ej, vent lige lidt, skat. Ej, undskyld. Det er lige meget. Hvad har den kostet? Nå. Werner. Jeg synes, at det er en syg tradition. Jeg synes, det er virkelig sygt i hovedet. Og så er den også forkert. Fordi det er faktisk størstedelen af dem, der har sex for første gang, bløder ikke. Hvad gør man så? Ikke noget. Jo, men altså i den her tradition, så er der vel... Jeg kender ikke så meget til det. Jamen, hvis du ikke har blødt, så betyder det, at du ikke har været jomfru. Nå, ja, og så kommer vi tilbage med det der jomfruhinde, som ikke eksisterer. Mm. Der er ikke noget med, at man skal have sprunget nogen som helst jomfruhinde. Det er en myte. Vi alle sammen har en slimhinde, der skal brødes, eller sådan en slimhinde, der skal brødes. Mm. For nogen er den allerede brudt inden, og det kan være mange ting, der gør det. Det kan være, at du har dyrket sport, eller... Du kan være, du er faldet og slået dit skridt eller et eller andet. Hvad ved jeg? Jeg ved bare, at den der hinde der, og den kan se ud på mange forskellige måder, men det er en myte, at der er en hinde, som på den måde skal springes, og det kun sker ved samleje.
Det passer ikke. Men hvorfor bløder, hvorfor er der så typisk mange, der bløder første gang? Der er det er jo kommet af, altså det er jo 100% kommet af, den her tradition er kommet af, at det er sket. Ja, der er nogen, der har blødt. Mange har blødt. Mange har blødt. Altså, min teori er jo, at nu ved jeg ikke lige om det kun lige er de kulturer, hvor man stadig gør de her ting, eller hvordan det er opstået, men min teori er jo, at kan man sige, hvis vi kigger tilbage, langt tilbage, så blev man gift meget ungt, og mange steder blev man også tvangsgift. Og der kunne jeg da forestille mig, at man ikke har haft sådan voldsomt meget lyst til den her samleje, som der var en stor forventning om skulle ske på bryllupsnatten. Så der har jo nok, man har nok ikke... Jamen det er jo sådan selvfølgelig. Så man har jo nok ikke haft... kvinden har måske ikke haft så meget lyst. Hvis manden også har været jomfru, har han måske ikke været så meget oplyst. Igen, man snakker jo heller ikke om sex i den her kultur. Så det her med opvarmning og sådan noget, hvor skal man vide det fra? Hvor skal man vide fra, at det nødvendigvis ikke behøver at gøre ondt, eller at det nødvendigvis ikke gør ondt første gang? Men godt være, at nogen har en forestilling om, at sex det må bare være rart for første gang, og det er det jo ikke. Så jeg tror, at det her med blodet kommer af, at man kan jo få rifter. Og det er jo klart, det gør man. Det er første gang, man skal lige... Så skal lige ske noget... Det kender ikke hinandens ting og sager dernede, og måske man ikke opvarmet nok, måske man tør, whatever, og så får man rifter. Og det kan skabe... Og det kan da også ske, når man har været sammen i altså. Jamen, det gør man bløder. Og det gør man bløder. Men nu, ud fra den der video, jeg så var der jo sådan forholdsvis meget blod på den her. Altså, som jeg spørger, bløder man så meget? Altså, ja, altså, det tror jeg ikke. Jeg har aldrig hørt om, der er nogen, der voldbløder. Det kan godt være, det sker, men... Jeg tror, nogen, der har smurt lidt ekstra ketchup på det land der. At det kunne være, at de har gjort det, for ellers vil de blive bange for, at... Det tror jeg, der er rigtig mange, der har gjort. Rigtig mange. Men altså, og så går de sådan og vifter det sådan der foran, og så kommer hele familien far og onkler og brødre. Undskyld, jeg siger det, men jeg synes, det er sygt. Jeg synes, ja, altså... Havde jeg været kvinde der, så havde jeg begravet mig selv. Ja, men jeg synes, det... Havde jeg været en mand, og min kone skulle udsættes for det, så havde jeg begravet hende. Altså, fordi jeg ikke ville have, at hun skulle udsættes for det, fordi at jeg synes lidt, det er lidt sygt. Nej, jeg er ikke på den der. Jeg synes, det er ulækkert. Ja. Jeg synes, det er en meget, meget ydmygende for den kvinde, hvis sexliv er meget privat. Jeg synes, det er sygt, at det sker i den her kultur, også fordi, hvad jeg ved og har hørt og har læst og har set, så er det tit i en muslimsk kultur, at det her med lanet sker. Og det synes jeg er sådan lidt tragikomisk og sådan lidt mærkeligt dobbeltmoralsk, fordi man snakker ikke om sex, vel? Sådan, som regel snakker man ikke, sådan mor og datter sætter sig ikke lige ned og tager snakken om sex, som for eksempel danskere gør med deres børn, eller kristne gør med deres børn, hvis vi skal dele det sådan op. Så jeg synes, det er sådan lidt dobbeltmoralsk komisk, at når man ikke har snakket om sex overhovedet, så skal man udstille deres sexliv pludselig med et lagen. Man har slet ikke snakket om sex indtil videre, og så pludselig skal man alle hele familien se ens lagen. Okay. Så. Bare lige sådan hurtigt. Er Maria i familie med Danne? Ja. Kan du svare mig på det? Ja, du er i familie med Danne. Han er min fætter. Så ja. Okay. Kan menneskeheden nogensinde komme sammen om et fælles sag, eller er vi alle for egoistiske som individer? Vi er for egoistiske. Så det vil aldrig kunne ske? Om én fælles ting? Nej. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg er jo, og det ved du, men det kan vi jo lige snakke om, at jeg er jo af den sådan lidt mærkelige overbevisning, eller min holdning er jo, at mennesker er dyr. Den har vi talt om før. Mennesker er dyr, og hvis man skal kigge på et dyr, så er dyr, hvad skal man sige, egoistiske. De søger føde, og det gør de for deres egen skyld, og de... parer sig med hinanden og for deres egen nydelses skyld og alle de her ting, de jager og de gør alle de her ting. Og jeg tror, at vi som mennesker gør det samme. Vi er egoistiske som mennesker, og vi gør ting til vores egen vinding og for vores egen skyld. Og så har vi så arbejdet på med tiden at udvikle alle de her empatiske evner og sætte andre før sig selv og alt sådan noget. Men i bund og grund, helt dybt ind i knoglerne og i kernen af os, der tror jeg, at vi er meget egoistiske, og vi vil gøre alting for vores egen vinding, før vi vil gøre noget for nogle andre. Så jeg tror ikke, at vi nogensinde vil kunne blive enige om en stor fælles ting, fordi at vi er så egoistiske som mennesker. Ja. Okay.
Så vil du redde 100 hunde eller 2 børn? 100 hunde. Eller 100 børn? 100 børn. 100 okay. Hunde. Enten eller. Ja. 100 hørn. Hørn. En blanding af begge dele. Er det okay. Ikke? Hvad? Det ved jeg ikke. Børn. 100 børn. Hvad vil du? 100 hunde eller 2 børn? Jeg tror altid, jeg vil vælge børn. Lige meget hvad. Og det er... Fordi det er mennesker? Ja. Og jeg ved godt, at dyr også har sjæle, og dyr også har liv, og hunden er meget loyale, og nogle rigtig gode væsener, som virkelig fortjener godt. Vi fortjener slet ikke hunden på den her jord. Men børn har bare en... Eller, det ved man ikke. Men de kan leve meget længere end hunden. Ja. Og derfor... Ja, jamen, det er også et sygt scenarie at sætte op, jo. Det er det. Men altså, det var også bare lidt for sjov, ikke? Fordi jeg ved, at du er en rigtig stor hundelsker. Okay. Hvem er den dårligste taber? Og er du bange for at tabe? Hvem er den dårligste taber? Du. Det er jeg. Tak. Du er verdens dårligste taber. Mm. Ja. Og hvorfor er det egentlig, at du bliver så trykket af at tabe? Fordi jeg er kæmpe konkurrencemenneske. Mm. Forleden dag, da jeg var i skole, så skulle vi lave sådan en stafet. Så var jeg på hold med 3 af de gamle, kalder jeg dem, fra min klasse, fordi de er meget ældre end mig. Og jeg var sådan... Altså, de døde grin over mig, fordi jeg var sådan... Kom nu, mand. Hvad laver I? Vi skal vinde og sådan noget. Jeg begyndte sådan at halvløbe, og jeg var sådan, kom nu, og jeg fik dem til at løbe og sådan noget. Altså, jeg kan slet ikke have det. Jeg kan hade at tabe. Ja, det er virkelig sjovt. Du bliver helt hysterisk, og du bliver rigtig sur. Ja. Altså, du bliver vanvittig sur. Jeg har lyst til at græde. Nej. Men jeg spørger om, det er, hvad er det, der trykker dig? Sådan, hvorfor er det, bare du bliver så hysterisk? Nederlag. Bare følelsen af nederlag. Kan du ikke tage det med smil? Nej. Men du taber jo rigtig meget. Nej, det gør jeg da ikke. Når vi spiller sammen eller konkurrerer... Det er jo, fordi du snyder. Nana, jeg lader dig typisk vinde, fordi jeg ved, du bliver ked af det, hvis det er, du ikke vinder. Er du en dårlig taber? Ja, du er. Jeg er både en dårlig og en god taber. Du er også en dårlig vinder. Det er jeg også. Jeg er en rigtig dårlig vinder. Jeg er en god vinder. Jeg håner folk, når jeg vinder. Ja. Ja. Altså, og jeg lægger ikke skjul på det. Men det er fordi, at jeg er sådan... I min familie, der er vi meget konkurrencemennesker. Alt er en konkurrence, og det handler virkelig, virkelig, virkelig alt om at være den bedste til det hele. Sport, spil, strategier, puslespil, hvad end det er, så er der bare konkurrence. Hvem er den sjoveste, det er der også tit konkurrence om. Så jeg har bare vokset op med den her konkurrence. Du ved, man skal bare, man skal bare være god til alt. Der er ikke noget på den her jord, du ikke skal kunne finde ud af, eller være god til. Og jeg tror også lidt, det er derfor, jeg er sådan alt muligt menneske. Ja, det er det nok. Det er det nok, ja. Ja. Okay. Hvad er det mest ubrugelige, du har købt? Det mest ubrugelige? Mm-hmm. Det mest ubrugelige? Er det ikke et sjovt spørgsmål? Jamen alt, føler jeg. Jeg vil sige vand. Vand? Det er jo ikke ubrugeligt, du drikker det jo. Og køb det. Jeg har det i vandhænen. Jeg tror, at... Men okay, en materiel ting så. Jamen, så tror jeg, det er VR-briller. Har du VR-briller? Nej, ikke mere. Nå, okay. Ja. Hvor har du gjort dem? Altså, det er som dem solgte. Du gør dem ikke så meget. Jeg kendte dig ikke på det tidspunkt. Nå. Okay, det er det mest ubrugelige, du har købt. Det tror jeg. Nej. Det er sjovt, for jeg har haft hele dagen til at tænke over det. Jeg har også en rigtig god ting til, hvad jeg har købt, der var mest ubrugelig faktisk. Ja. Den PlayStation, jeg har givet 5.000 kroner for, som du har spillet på 3 gange. Som bare står derinde og samler støv. Vi har spillet rigtig meget. Jamen, du bruger den jo ikke. Det er 5.000 kroner. Jamen, spil koster penge. Bror. Og vi skal spare op til noget, så derfor spiller jeg ikke. Ej, men... Det er rigtigt. Nå. Det mest ubrugelige, jeg nogensinde har købt. Min iMac. Du bruger den ikke så meget.
Hvis den virkede, ville jeg bruge den mere. Så er den jo heller ikke ubrugelig. Du har vel brugt den meget? Ja. Så er den vel ikke ubrugelig? Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad det mest ubrugelige. Jeg synes, det er et stort spørgsmål. Jeg kan komme i tanke om så mange mærkelige ting, du har købt. Kom. Din elcykel, som du har brugt 4 gange. Jeg kan godt lide min elcykel. Jeg kan godt lide min elcykel. Du skal ikke sige noget om min elcykel. Videre. Dit PlayStation årlige abonnement, som du ikke bruger. Dit Disney Plus årlige abonnement, som du ikke bruger. Nej, det bruger jeg. Hver dag bruger jeg Disney Plus. Din printer. Den bliver også brugt. Din guitar. Den bliver også brugt i perioder. Maria, Nana. Du spiller aldrig guitar. Jo, i perioder. Please. Okay, de 3 år, vi har været sammen, der har jeg set dig spille på den 2 gange. Okay, men du ved da ikke, hvor mange gange jeg sidder herhjemme og spiller, når det du er hjemme. Det gør du ikke. Det gør jeg da. Nej, men du ligger i din seng. Nej, spørg min fætter. Godt, jeg har ikke noget ubrugeligt. Jeg køber altid ting, jeg er brugbare. Det passer ikke. Okay. Tror du, at alle har en dobbeltgænger? Nej. Nej? Nej. Tror du ikke, der er en derude? Jo, men tror du ikke, der er en derude? Ikke alle har. Men der er nogen, der har. Tvillinger, men... Nej, jeg tror, der er nogen, der har en, der ligner dem på en prik. Bare ikke alle. Du spørgsmålet var alle. Okay. Hvor lang tid skal der gå i et forhold, før man kan prutte foran hinanden? Prutte? Mm. Altså, nu kan jeg jo kun tale personligt, fordi jeg ved jo ikke, hvordan alle andre har det. Det er bare din personlige mening og generelt, hvad du tror. Altså, der er jo nogen, der aldrig gør det. Ja, det aldrig kommer ikke til det. Av, min mave, mand. Det ved jeg ikke, altså der gik der nogen, et år med toilettet. Os eller sådan noget. Ja, hvad? Der gik et år med os, tror jeg. Mm. Ja, der er nogen, der går på toilettet. Det er fucking mærkeligt. Altså, jeg skal altid brudt for eksempel om morgenen, når jeg lige er vågnet. Skal altid brudt. Mm. Skal jeg så gå ud på toilettet, når jeg lige er vågnet? Det gider man ikke. Gider jeg da ikke. Nej. Så det ved jeg ikke, men ja. Jeg synes bare, det skal normaliseres. Ja. Altså, det er jo så normalt. Men så kommer man tilbage til, at der er rigtig mange, der måske synes, at ens partner er uschammerende, hvis at man prutter over for hinanden. Og det er der, jeg står lidt af, fordi at prutter er ikke sexet, men det skal de heller ikke være. Så... Men hvorfor er det okay, hvorfor er det mere normalt, at mænd kan prutte, jamen, men det, jeg kvinder mener. Ikke kan? Men det er jo fordi, der er lavet et eller andet meget urealistisk billede af, hvad en kvinde er, og hvad en kvinde skal, og hvordan en kvinde skal se ud, og hvordan en kvinde skal opføre sig. Det er jo sådan en kvinde i lidt en mandeverden. Og det er jo bare ødelagt og forkert. Kvinder skider blomster. Nej, kvinder lægger en ordentlig dej, kan jeg godt fortælle dig. Og den lugter. Altså. De kan godt stinke. Det er du sindssyg, mand. Så jeg synes, det er noget pis, det der med, at mænd kan, og kvinder kan ikke. Det er en mandeting. Nej, det er ikke en mandeting. Det er en mennesketing. Ja, det er faktisk en mennesketing. Er det en pigefarve eller en drengfarve? Altså, hold nu op. Mænd kan ikke gå i lyserød, og kvinder, de brutter ikke. Okay. Fint. Når et barn bliver født døv, hvad sprog tænker du så i? Det er lang tid silence, det der. Det ved jeg da ikke. TikTok, TikTok. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har et svar. Ja. Men jeg ved ikke helt, om det er rigtigt. Men jeg tror ikke, de tænker noget til at starte med. Men når de begynder at kunne... Hvad hedder sådan noget? Lave tegnsprog. Mm. Det kan de jo på et tidspunkt. Ja, det, er jo et, det er jo et fælles sprog for alle. Så lærer de jo... Ja. Tegnesproget, men jeg ved ikke... Alfabetet. Jamen, de lærer det faktisk på dansk, så. Hvem er dem, der er fra England? Jamen, så lærer de det jo på engelsk. Jamen, det er det, jeg siger, at tegnesproget er jo internationalt. Ja. Altså, det er det samme i hele verden. Du er du, og jeg er jeg. Jeg kan ikke tegnesprog. Men du kan jo tage en fra nord og en fra øst og sætte dem sammen. Jo. Og så kan de lave tegnesprog til hinanden. Du er sikker på det? Og så kan de forstå hinanden. Er du sikker på det? Nej. Nej. Det er jeg ikke. Det er jeg nemlig heller ikke. Det er jeg ikke, men... Men jeg er med på, at de lærer, hvad tegnesproget for jeg er. Men spørgsmålet er bare, om man så i du ved, hvert land, hvert sprog, lærer
at jeg er, nej, du ved, de taler også sådan lidt, nej, de kan jo godt det, lidt. Ja, men det er og så i alle... England er der måske ej, forstår du? Det tror jeg faktisk, jeg bliver nødt til at undersøge. Ja, det tror jeg også. Hop videre for den, den var lidt forvirrende, tror jeg. Nej, den er god. Det er noget at tænke over. Okay. Er nyheder en værdig kilde til at få den korrekte information? Kan man tro på alt, hvad man læser i nyhederne? Nej. Kommer det ikke an på, hvilken nyhedsbureau det er? Altså, hvis vi snakker Ekstrabladet, BT og sådan noget, så kan du, altså, kan du aldrig regne med, at det, du får at vide, er 100% rigtigt. BT. Nej, undskyld. Politikken. Jamen, meget af det er jo også en fortolkning. Jeg vil jo sige, at alle nyheder, det er jo en form for fortolkning. Mm. Ja, klart. Så det er jo, jeg vil aldrig se det som en... Politiet vil jeg stole på. Hvis de kom med en nyhed. Ja. Er fundet død, for eksempel. Mm. Den stod der. Ja, og det skulle komme fra politiet. Ja, fra politiets Twitter-side, eller hvor det nu er, ikke? Mm. Men hvis det stod i nyhederne... Jo, jeg tror, vi er jo desværre blevet manipuleret så meget til bare at tro på det første, der kommer op i nyhederne. Åh, der er en oversvømmelse i et eller andet sted. Man siger, ja, wow, der er en oversvømmelse. Uden overhovedet at sådan tænke to gange over det, ikke? Og fordi altså, det er jo meget af det, de kommer med, er jo rigtigt. Men når der så kommer sådan noget med en eller anden kendt, der døde af en overdosis eller et eller andet, så er det jo bare noget, de har tolket, at det er en overdosis, de er døde af, fordi de har taget stoffer. Men ja, så har det været noget helt andet, forstår du, hvad jeg mener? Men nej, jeg synes, man skal være kildekritisk. Altid. Altid. Og søge sin egen viden. Ja. Fra andre. Men jeg skal slet ikke være den, der spiller smart, fordi at... at jeg tror det også på meget af det, jeg ser i nyhederne, og det er måske, fordi man gerne vil tro på det. Men det gør jeg også. Altså, man læser jo nyhederne for at få en eller anden form for ny information. Mm. Og man kan sige, det der igen, ja, det er lidt svært, fordi at... Jeg synes, det kommer an på, hvad det handler om, fordi hvis vi tager krigen i Gaza for eksempel, så vil jeg ikke stole på noget af det, der står i nyhederne. Nej, det vil jeg heller ikke. Så. Ja. Det er fint. Vil du løbe ind i en brændende bygning for at redde din partner, familie eller børn? Ja. Velvidende om, du selv vil dø? Ja. Ja. Vil du? Ja. Godt svar. Det vil jeg. Jeg sad faktisk og tænkte... Jeg vil også gøre det med en hund. Det vil jeg ikke. Hvis du er min hund? Ja. Min hund, så skal vi aldrig have dyr sammen. Hvis jeg med sikkerhed... Hvis jeg vil dø, så vil de jo også dø. Hvis du er ude, bygningen brænder, og du får at vide, hvis du går ind nu, så dør du. Ja, jo, men så er de vel også derinde. Hvis jeg dør, når jeg kommer ind, så er de jo også døde, når jeg kommer ind. Ja. Så hvad er så meningen med, at du løber ind? Så ved jeg ikke, om jeg vil gøre det, nej. Ja, jeg kunne løbe derind, hvis jeg vidste, at jeg kunne redde dem ud. Ja, hvis der var en chance for det. Ja, en chance. Ja. Og så selvom den var lille, så vil man gøre det. Ja, 100. Men hvis man er forvidt, de er væk. Men jeg tror heller ikke, jeg vil gøre det, hvis chancen var lille med en hund. Ja, det vil jeg. Svin. Ja, jeg ved godt, men der er jeg bare lidt... Okay, jeg har en sjov en her. Hvornår og hvor skal man pille næse, og hvor gør man af det? Mm. Ej, jeg er så dårlig til bussemand. Det er jo sjovt med os, fordi vi pruttede foran hinanden, vi sked foran hinanden, vi gik på toilettet sammen, og alt det her efter men kort tid. Men pille snakkede vi. Men pille næse, det snakkede vi først om, da der var gået 2 år. Ja, og det var den sjoveste måde. Ja. Ja. Du skrev til mig helt random. Ja. Eller du egentlig næse? Ja, det gjorde jeg. Men skal vi lige snakke om, at normalt så ser man folk pille rigtig meget næse i bilerne. Jeg tror faktisk, at størstedelen af alle mennesker piller næse i bilen. Fordi de tror, de er alene. Ja, men det er man jo typisk også. Jo, man forstår mig ret. Men det er altid, når man kører op ved siden af nogen i et lyskryds, så kan man lige se, der er nogen, der sidder med hånden op i næsen. Eller hvis man ser nogen komme kørende og sidde sådan her og nuller. Ja, så ved man også. Så ved man også. Eller bare lige ud af vinduet. Ja, den er ud af vinduet og så lige sidde sådan her, fordi den skal lige have fingeren. Du ved, det er sygt sjovt. Det er sygt sjovt. Okay. Jeg vil jo sige, det rigtige sted at pille næse, det var, når man var i bad, eller på toilettet, eller med en serviet. Ja. Ja, når man sidder og laver lort måske. Eller tisser. Jamen, hvor går du så af den? På toiletpapiret. Nå ja. Og så ned i toilettet. Okay. Men jeg bader det også ret godt. Ja. Ja, det kan jeg ikke finde ud af. Men jeg synes lidt, det er besværligt, når man er i bad, fordi så kan man ikke fange den. Det er rigtigt. Som når det er tørt. Nej, det er rigtigt. Det skal være tørt.
faktisk rigtig klamt, okay, det her. Okay. Men det er meget sjovt. Men okay, så har jeg noget til dig. Ja. Fordi du piller meget næse, når du kører bil. Det ved jeg, du gør. Når det gør du også. Det ved du ikke noget om. Jo, det har du sagt. Nej, hvor du bliver helt... Det har du sagt. Nu er vi ærlige her. Ja, men det har du sagt jo. Jeg skal nok fortælle, hvornår jeg gør det, men indrøm nu bare, og own nu bare, at du gør det, når du kører bil. Fordi jeg har set, der sidder sådan noget ved vinduet. Når jeg kører bagved dig. Okay. Sig det nu. Ja. Hvor gør ofte, du? Ofte når jeg kører bil. Og så tager du ud af vinduet. Ja. Hvad hvis det er en våd en? Så er der også ud af vinduet. Så venter du bare sådan en tør. Så bliver den tør. Så bliver den tør. Hvorfor du ved at dø? Ej, jeg synes faktisk, det er lidt akavet nu. Jeg føler mig helt... Okay, så eksposer jeg også mig selv, så du føler dig bedre okay, tilpas. Tak. Kan du ikke huske, at jeg fortalte dig forleden, da jeg nogle gange sætter dem på indersiden af sokken? Jo, det... Hvad? Og under sædet i bilen? Nej, ikke mere. Det var da jeg var lille. Men på indersiden af sokken, det er fandme klamt. Det er fandme klamt. Så skal du rende rundt med sådan en våd bussemand, som sidder på din ankel, og bliver ved med at gnide sig op af dig. Føj! Ej, det er virkelig klamt. Det er jo ikke, fordi det er noget, jeg gør tit, men jeg har haft gjort det, hvis jeg er sådan... Hvad skal jeg gøre af den? Smid den dog bare. Ja, hvis jeg har været et sted, hvor det ikke kunne lade sig gøre. Ej, det er sygt. Ja, jeg synes faktisk, det er ret klamt. Der er også nogen, der stadig spiser den. Nej, ikke lige nu. Nej, det kan jeg ikke måske. Okay, skal vi stoppe den her? Mm. Ej, det, altså det er sygt sjovt. Indersæd, jeg skal aldrig nogensinde røre dine fødder igen. Ej, du, piller, du er tør, du sidder nogle gange og nuller dem i sengen, hvor jeg så siger, piller du næs? Jamen, der kommer aldrig noget. Det passer ikke, fordi hvis man kigger på landet, det hvide land. Prøv lige at vente. Hvad er meningen med at lægge en smørkniv ved vasken, når der er en opvaskemaskine lige ved siden af? Hvorfor refererer du til mig? Fordi det er mig, der har skrevet den. Og det er dig, der gør det. Jeg forstår det ikke. Okay, jeg giver lige et helt scenarie. Nana... Jeg giver lige et helt scenarie. Hjerteface. Hun skal lave en mad. Hun skal smøre en mad. Du smører en mad. Så bruger du din smørkniv. Bum, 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 bum. Så lægger du den lige på kanten af vasken. Så lader du den være. Og lige ved siden af er der en opvaskemaskine. Men du lader den være. Så går du hen og spiser. Og så ligger den der bare resten af dagen. Okay. Det forstår jeg ikke. Hvorfor skal den ligge resten af dagen? Jamen det er fordi, at jeg ved jo aldrig, om jeg skal have en mad mere. Mm. Og nogle gange sker det, at den så ligger der, og så skal jeg senere på dagen have en mad mere, og så tager jeg bare lige den samme kniv. Okay. Men vi har mere end en kniv i huset. Jo, men det er bare for at spare. På hvad? Knivene. Fordi? Bare sådan. Indrømmer du doven? Ja, doven. Tak. Jeg forstår det bare ikke. Jeg synes, det er så irriterende. Ja. Ja. Jeg synes også, du er irriterende. Ja, det ved jeg godt. Men det skal jeg være. Ellers havde vi ikke have haft det sjovt. Hvad arbejder I som? Jeg arbejder som lokomotivfører A. Jeg kører tog ud på et klargøringsværksted. Jeg forsyner tog. Jeg rengør dem ikke. Men jeg sørger for, at alle de sikkerhedsmæssige... ting ligesom er i orden. Tog må ikke køre før det er sikret korrekt. Så brændslukker, nødhammer, nødlys, generelt lys, veste, megafon, rene sæder faktisk også, nakkepuder. Jeg sørger for alt komfort. Ej, ikke så meget komfort, det er mere håndværkerne, men alle de sikkerhedsmæssige ting, dem sørger jeg for. Yes. Ligesom bliver overholdt, og så leverer jeg togene, det vil sige, jeg henter togene og kører dem ind på værkstedet, og så afleverer jeg togene til tiden. Altid til tiden. Ja. Fedt. Det er det, jeg laver. Jamen, jeg studerer. Hvad studerer du til? Jeg studerer til social- og sundhedsassistent, mm. Og jeg er færdig i december 2025, så der er lige et små 2 år endnu. Mhm. Så har jeg været i gang i lidt over et år. Er det hårdt? Mm. Jeg synes, det er hårdt. Det er en meget undervurderet uddannelse. Jeg har selv undervurderet den. Men ja, og når jeg er færdig, så vil jeg enten gerne, altså til at starte med, kommer jeg til at arbejde i psykiatrien eller på hospitalet. Jeg vil rigtig gerne på akutmodtagelsen. Og så vil jeg gerne læse videre. Til? Ambulancebehandler. Stærkt. Det er gode ambitioner. Mm.
tror du på dig selv, at du når dine mål? Ja. Det gør jeg. Jeg vil stoppe med at ryge. Smøger. Så det er et godt skridt. Jeg ved, at jeg kan træne mig styrkemæssigt op nok til prøven. Jeg ved, at det, der bliver mit problem, det bliver løbet. Det bliver nok den største udfordring for det mig. Det kan man træne. Matematikken, det, er også, det bliver også nemt på det, til det tidspunkt. Ja, det håber jeg. Det gør det. Så det er bare løbet, som jeg skal tage mig lidt sammen med. Ja. Jeg har masser af tid at løbe på, så det har du. Okay. Sker alting af en grund? Det vil jeg mene, men... Jeg tror til dels, at alting sker af en grund, men jeg tror bare ikke, at jeg kan ikke lide tanken om, at alting sker af en grund, fordi jeg kan ikke forstå det. Okay. Ja, man kan se det på to måder. Hvis jeg havde bestilt en rejse, og der var en eller anden årsag til, at min rejse blev aflyst, så vil jeg se det som, okay, hvis jeg tog afsted, så ville der ske mig noget dårligt. Og derfor er jeg ikke kommet afsted. Vil det så sige, at alle de 200 mennesker, der skulle med på den der fly, det der samme fly som dig, de ville også skulle dø den dag, eller hvad? Det kunne godt være, at det ikke havde noget med dem at gøre. Det kunne godt være, at det ikke var i flyet, det skete. Det kunne godt være, at nogen ville køre ind i mig på vejen, eller nogen ville køre mig over et eller andet sted, eller... Der vil ske, jeg tror på, at der vil ske mig en ulykke. Men hvis det havde været sket, så havde det jo også været meningen, så. Ja, så når jeg siger, at min rejse bliver aflyst, så tror jeg på, at det sker af en grund. Altså, når jeg folk ved bare ikke, hvad dør. Grunden er. Altså når folk dør på en meget, meget brutal og umenneskelig måde. Det kan jo også være lærerigt for nogle andre. Sådan kan jeg ikke se på det. Det kan jeg godt. Det er også fair nok. For eksempel, jeg tror, det er et scenarie, som er det, der gør, jeg sidder fast i, at jeg ikke vil tro på, det er sådan. Fordi i mange andre situationer vil jeg gerne tro på, det er sådan, og så kan jeg godt tro på, det er sådan. Det ved du selv, hvis du er sådan, ej, det her skete, så er jeg også sådan, okay, det var der nok en grund til. Men min farfar, som jo betød alt i verden for mig, han gik bort for år tilbage, og han havde kræft. Og havde et rigtig voldsomt sygdomsforløb. Og led rigtig, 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 rigtig meget. Og han var, han blev syg, og jeg synes, det var uretfærdigt, at han blev syg. Fordi han har altid været et meget sundt menneske, og et rigtig godt menneske, og sådan, lavet meget frivilligt arbejde. Og han var virkelig en god mand. Og så blev han syg med en meget forfærdelig sygdom af kræft. Prostatakræft, og har et meget, meget slemt sygdomsforløb. Og det er der, jeg ikke rigtig kan forstå, hvorfor. Altså, fair nok, jeg forstår godt, at man skal jo dø af noget, den er jeg med på, men hvorfor skulle det være så langt, og smertefuldt, og ulideligt, og alt det der, hvad har meningen været med det? Og jeg ved godt, at så kan du spore det tilbage på noget religiøst med, at jeg kan have en anden grund. Det er alle hans sønner, og han skal, eller alt muligt. Men, jeg kan komme med noget andet til det. Og det er, du har været igennem det. Du har set det med egen øjne. Du ved, hvad det gør med mennesker omkring dig. Det vil sige, jeg tror ikke, du sidder alene med den følelse. Men har det ikke gjort noget godt for dig? Nej. På den ene eller på den anden måde? Nej. Så hvis du bliver gammel, nu for eksempel har vi talt om det her med aktiv dødshjælp. Det har gjort, at du er ikke er modstander af det. Men det var jeg heller ikke før. Men du er blevet mere bekræftet i, at nu synes du, at man skal gå ind for aktiv dødshjælp, eksempelvis. Ja, han er et af eksemplerne, men det er også bare alle de andre mennesker, jeg har set lide. Men jeg kan ikke se, hvad det skulle have gjort godt, fordi hvorfor, var hans liv så lidt værd, for at det skulle give mig noget læring? Det kan også være andre mennesker. Kan ikke kun have været dig. Det er det, jeg ikke kan forstå, fordi han gavnede så mange mennesker. Så der er mange, der har mistet et kæmpe tab på det. Ja, men altså, I sidder jo stadig tilbage med et rigtig, rigtig godt minde af ham. Du har jo sindssygt mange gode minder med ham. Ja, men det, jeg skal fortælle dig også, det er, at når jeg tænker på min farfar, så tænker jeg på ham som et indsunket skelet liggende i sin syge seng. Og hvad vil jeg blive kvalt i sit eget slim. Det er det, jeg tænker, når jeg ser ham.
Det er det sidste billede, jeg har af ham, fordi det var det sidste halve år, han så sådan ud. Jeg har glemt så mange andre gode ting, fordi at den tid var så forfærdelig. Og sådan ved jeg, at mange af mine andre familiemedlemmer også har det. At det er det billede, vi husker. Ja, okay. Så jeg kan ikke forstå meningen. Nej. Jeg kan heller ikke forstå meningen, når bittesmå børn bliver slået ihjel. Eller at bittesmå børn dør af en forfærdelig sygdom. Eller sådan, ja, jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke forstå det, der sker nede i Gaza. Hvad er meningen med det? Det vil jeg gerne vide så. Jeg tror, der er noget meget større, end det, vi ser. Jeg tror, der er en meget større mening med det, end det, vi ser. Hvad skulle det være? Hvad skulle den grund være, at der dør så mange børn? For at få nogen til at åbne øjnene op for noget. Eksempelvis. Nogen, der måske har haft bind for øjnene i mange år. Kunne man ikke gøre det på en anden måde? Det kunne man, men måske har det ikke hjulpet. Nej, men forstå mig ret. Det du siger, det er, at du ved, det er noget højere op, der gør alt det her. Den er jeg med på. Men hvorfor skal det, hver gang, at der er nogen, der skal lære noget her i livet, hvorfor skal det være noget voldsomt og grofuldt og smertefuldt hver gang? Tilbage til, fordi at mennesker er egoistiske. De to ting kan jeg ikke sådan helt koble sammen, fordi hvad vi gør som mennesker med alt det her smerte, halløj? Hvis det er Gud, der skal give os en lærestreg, hvis det er Gud, der skal lære os noget, det er det, du fortæller mig. Nej, jeg snakker ikke om religion. Jo, når alting sker en grund, det er jeg jo koblet på religion. Ja. Jo, det kan man godt sige. Ja, der er bare en mening med alting. Ja, men det, jeg mener, det er bare, når folk så dør voldsomt, grofuldt, det, der sker i Gaza, hvis det er fordi, der skal være en mening og en læring med noget, hvorfor skal det så være så drabligt og voldsomt og blodigt og smertefuldt? Man kunne gøre det på andre måder. Mm. Lad os sige, at hvis det var Gud, som skulle beslutte, at der skulle sætte stopper for noget i Gaza, så lav et jordskælv igennem hele byen. Gør et eller andet, del det i to. Du ved, forstå mig ret. Hvorfor skal det være så fucking drabligt? Hvorfor er der så mange uskyldige, der skal dø? Det er det, jeg kan ikke se mening med det. Jeg kan ikke se den større mening. Ja. Det her er godt, jeg kan bare ikke lige sætte ord på det. Det er også fair nok. Men ja. Men det var også bare, altså, vi ved jo godt, vi begge to er sådan. Men, okay. Hvad ønsker du at blive husket for, når du dør? Mit retfærdighedsgen. Mm. At jeg står op for folk, som bliver uretfærdigt behandlet. Også når de ikke står op for sig selv. Ja, det er meget fedt. Hvad med dig? Jeg tror gerne, jeg vil blive husket for min hjælpsomhed. Jeg tror nok, det er det, som jeg ved, jeg har gjort allermest af. Og jeg ved også mange, også nu, der husker mig. For at jeg er så hjælpsom, og så... Du siger aldrig nej til at hjælpe med noget. Nej. Og også, at jeg er så respektfuld. Synes jeg. Det har jeg fået at vide rigtig mange gange. Så de to ting. Fuld af respekt og rigtig hjælpsom. Mm. Hvad er det ondligste øjeblik, du har været med til? Eller du har været til? Orgasmic breath. Fair. Enig? Ja, der er enig. Punktum. Og til folk, der ikke lige ved, hvad det er, det er med dem vores forhold, episode 4. Ja. Se det på DRTV. Hvad er I glade for, at I aldrig nogensinde behøver at gøre igen? Spring ud. Ja. Altså, det er 100, jeg glad for. 100%. Ja. Have feminin tøj på. Mist min mødom. Ja. Jeg tror, der er mange ting. Det er der nok, men... Det, spring ud. Spring ud. Nej, aldrig. Nej. Ja, det er jeg glad for, ikke skal igen. Ja. Nej, det var meget god. Hvad ender aldrig godt? Aldrig. Aldrig ender aldrig godt. Jeg vil sige...
Uenigheder om penge. Ja. Kontroverser omkring pengebeløb. Det ender aldrig godt. Nej. Jeg tror heller aldrig, magt ender godt. Folk med en stor magt. Penge og magt, det er en dårlig kombi. Ja. Så jeg tror, det er det det. Ja. Du kan tænke lidt klarere end mig i dag, kan jeg mærke. Men, jeg har en god en. Ja. Har I en foretrukken hemmelig, eller whatever? Har I en foretrukken måde, som I ønsker at dø på? Hvis man selv kunne vælge, hvis man glemmer alt, religion og alt sådan noget. Hvis du selv kunne vælge. Ja. Jeg vil bare gerne ligge i min seng og dø fra den ene dag til den anden. Ja. Hjertestop. Boom. Ja. Tror det ikke, er det måske bare alle har, jeg tror ikke alle har sådan. Ej, der er også nogen, der ønsker at dø sådan. Jeg vil aldrig drukne. Det er det værste. Brænde. Værste. Jamen det jeg mener med, jeg tror ikke alle vil ønske bare at sove ind. Jo, men jeg vil enten sove ind eller blive skudt. Ja. Jamen skudt, du skal fandme ramme lige præcis perfekt. Skyd mig i hovedet. Jamen det er ikke sikkert, du dør med det samme. Nej, men altså, skyd mig. Ja. Jeg tror faktisk, jeg enten sove ind, eller så vil jeg skydes. Jeg tror også, jeg vil sove ind. Okay, ja. Er der noget, som i din optik er 100% utilgiveligt? Nej. Ja. Hvad? Hvis du gør min familie ondt. Det vil jeg aldrig tilgive. Jeg vil tilgive det, men jeg vil ikke have noget med det at gøre. Jeg vil aldrig tilgive det. Aldrig nogensinde. Altså, og så er det, hvis det var dig. Altså, og ja. Lad os sige, at vi har været gift i 20 år. Hvis du gør min familie et eller andet, altså, ondt. Jeg vil aldrig tilgive dig. Jeg vil aldrig se dig igen. Jeg vil aldrig glo på dig. Jeg vil aldrig kigge dig i øjnene igen. Nej. Jeg er ret sikker på, 100% sikker på, at jeg vil kunne tilgive alt. Men med det betyder ikke, at jeg vil være... At man skal finde sig i alt. Nej, eller jeg vil være venner med personer, der har gjort noget, som jeg skulle tilgive. Så jeg vil heller aldrig ønske nogen noget ondt, lige meget hvor meget jeg hader dem. Ja. Så man kan sige, jeg vil tilgive alle dem, som har gjort mig noget, lige meget i hvilken grad det har været. Fordi sådan tror jeg, jeg vil trives bedst. Det er stort. Det vil jeg aldrig kunne. Hvad har I taget med hjemmefra, og hvad har I taget afstand fra? Skal jeg starte? Ja. Jeg har taget min mors meget store og stærke og rumlige kærlighed med mig. Forstået på den måde, at hvis jeg elsker en person, om det så er familie eller kæreste eller rigtig god veninde, så elsker jeg dem for alt, hvad de er. På godt og ondt. Altså, min mor har ligesom lært mig det der med ikke at... Der er ikke noget, jeg ville kunne gøre i det her liv, der gjorde, at hun elskede mig mindre, eller at jeg fik følelsen af, at hun elskede mig mindre. Mm. Og det er den, jeg sådan har taget med videre rigtig meget langt hen ad vejen. Og så har jeg taget afstand til at blive... Udnyttet, ja, det har jeg faktisk ikke taget med mig, fordi det er jeg jo blevet, men jeg har taget... Afstand fra... jeg ved ikke, om der er noget, jeg har taget afstand fra, sådan derhjemmefra. Jeg ved jeg sgu ikke, hvad det skulle være. Men jeg har lært at skulle tage afstand fra... det er ret meget det der retfærdighed, sådan noget igen. Med ikke at finde mig i at blive behandlet uretfærdigt. Og stå op for mig selv. Okay. Ja. Jeg vil så sige, at det jeg har taget med mig hjemmefra, det er respekten. Over for alle. Specielt. Generelt alle mennesker. Jeg vil altid møde dig med respekt. Og det vil jeg stadig blive ved med at gøre.
Og hvad har jeg så? Hvad var sidste? Hvad har du taget afstand fra? Hvad har jeg taget afstand fra? Jeg har måske taget rimelig meget afstand fra normen af min kultur, hvis man kan sige det sådan. Jeg er jo ikke den typiske pakistaner. Og du kan heller ikke sammenligne mig med nogen som helst andre pakistaner. Pakistanske piger i hvert fald. Mm. Men det vil jeg aldrig nogensinde lave om på. Synes du, tiden er bedre med telefoner eller uden? Uden, klart. Jeg synes, at det er svært at finde et rum, hvor at man er tilpas med ikke at have sin telefon med. Men det handler ikke om, at jeg ønsker, at den skal være der. Jeg ønsker rigtig meget, at den ikke skal være der. Jeg tror bare, at den moderne verden, vi er i nu, og det, den afhængighed, man har fået af sin telefon, fylder meget. Men jeg vil gerne have, at det ikke skulle være sådan. Mm. Bare sådan, men jeg er afhængig af den. Men jeg synes for eksempel, da vi var med i Døm Vores Forhold, hvor det ikke var en mulighed at have den med, at det var rigtig rart. Mm. Og at man hurtigt vendte sig af med afhængigheden efter den. Altså jeg tænker jo meget tilbage på dengang, da jeg var lille. Der havde man jo ikke mobiltelefoner. Man havde det også bare så meget federe. Man havde det meget federe, og man var meget mere social. Man havde nemt ved at tale med folk og hjælpe folk. Ja, opfindsom, fantasifuld. Man kunne finde sjov ud af sten. Altså, du kunne finde nogle sten på gaden, og du kunne finde noget at lave med dem. Fordi at man var så fantasifuld. Og det kan du bare ikke i dag. Jeg synes også, at vores udvikling er stoppet. Giver det mening? Forstår du, hvad jeg mener? Okay. Da jeg var lille, der kan jeg huske, at min udvikling som barn var, at jeg var rigtig social og alle de forskellige ting, jeg sagde, ikke? Jeg synes, man er blevet mindre social, fordi man har sine telefoner. Det er man. Så, og jeg synes, at det her med, at da jeg var lille, havde du en bold, så kunne du 10.000 lege. Du kunne finde på 10.000 ting at lave med den her bold. Får jeg en bold i dag, så kan jeg kun spille fodbold eller basket. Mm. Eller hvis jeg er en tennisbold. Forstår du, hvad jeg mener? Så den der store... Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ej, hvor kan jeg ikke formulere mig? Jeg hader det. Fantasi, opfindsomhed. Ja, sådan lidt et andet ord. Det her univers, man havde, da man mindre, det synes jeg ikke, man har som voksen. Nej, men det er nok rigtigt nok. Og det tror jeg på grund af telefonerne, fordi man har ikke lært at udvikle sig mere selv. Ja. Du ved, ligesom man havde papir, da man havde papir og blyant, så kunne man tegne, og man kunne blive ved med at tegne, og man blev bedre, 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 bedre. Så kom telefonerne, så stopper man med at tegne. Det vil sige, du udviklede dig ikke. Altså, jeg lå mærke til det også meget i går. Nu havde jeg min veninde på besøg i går, og Maria var bare gået i seng, fordi du var træt. Og min veninde og jeg, vi har været veninder, siden vi var 2 år gamle, og har været jo alt det der igennem, også med at finde på lege og sådan noget. Og så sad vi der i går og var sådan, hvad skal vi lave? Så vi lidt fjernsyn. Nej. Så sad vi lidt på telefonen. Nej. Så tegnede vi lidt på iPad'en. Alt var elektronisk. Mm. Og når vi så sad og kiggede på hinanden, så var vi sådan... Hvad skal vi egentlig snakke om? Men så altså, men når så tvang vi os på en måde, vi havde også lyst, men vi gjorde det der med, nu lægger vi vores telefoner, og så sætter vi os ned, og så taler vi sammen, og så fik vi jo bare den fedeste samtale ud af det, den var fucking lang. Vi sad jo bare i sådan virkelig lang tid midt om natten og bare snakkede virkelig dybt. Ja, men de dybe samtaler, dem har man heller ikke mere, fordi at man bliver distraheret af en telefon, så bipper den lige, eller så dit, eller så dat. Og det synes jeg synes, det er så ærgerligt, og jeg synes også, at det går ud over rigtig mange børn. Fordi børn også. Nu så smider man jo bare en film på, typisk, jeg ved godt, det er selvfølgelig ikke alle, der gør det, men typisk det, man ser, det er, at så sætter man barnet foran fjernsynet, så det kan få lov til eller at spise, med iPad eller giver dem en iPad i hånden, så kan de sidde der og spille og lege, for ligesom ikke at selv at være den aktive. Og det, der så er det sjove ved det, det er jo så, at når barnet skal sove, så skriger det og græder, og forældrene er sådan, det kan jeg simpelthen ikke forstå.
Men de glemmer bare, at de har udsat det her barn for så meget stimuli i løbet af dagen, at det er totalt overstimuleret. Ja. Fjernsyn har vi fået det lov at se, eller så har de været i vuggestuen, ikke? Så har de leget og blevet stimuleret på den gode måde selvfølgelig, men så har der også været noget der. Så kommer de hjem, så får de måske lov til at se noget fjernsyn, eller et eller andet, eller lege med noget legetøj, der larmer og sidde lidt på iPad, og så skal de spise aftensmad, så får de måske også lov til at se lidt, og så lidt telefon med sengetid, og så noget andet, der larmer, og så noget musik, altså. De forstår de ikke, at til sidst, så er de bare fuldstændig overstimuleret af alt det der stimuli, man får fra de der fucking computer og iPad og telefoner og fjernsyn og radio og... Jeg synes, det er ret vildt, fordi jeg tror stadig, at jeg gerne ville have levet i en verden uden smartphones. Ja, jeg tror bare gerne have haft den med Snake. Ja, 3210i der. Ja, altså den var også... Altså, jeg er med på, at jeg synes, det er man rigtig kunne fedt. Cover på den, ja. Jeg synes, der er selvfølgelig også nogle fordele. Billeder, videoer... Minder. Videokamera, døde på den måde. Det synes jeg er vanvittigt fedt. Ja, og internet er selvfølgelig også en kæmpe, kæmpe hjælp. Streaming. Men de her ting fungerede også dengang. Man kunne også finde alle de informationer. Ja. Der fik man dem bare i bøger. Man brugte sine venner. Man spurgte folk. Man fik hjælp. Spurgte man en ældre til råds? Ja. Ens bedsteforældre. Men det var ikke, fordi alle de informationer, vi har i dag, dem havde vi også dengang. Men man skulle bare spørge de rigtige mennesker. Man skulle selv ud og undersøge det. Og man skulle selv blive klogere. I dag bliver du ikke selv klogere. I dag tager du bare Google frem, og så googler du... Så googler du, hvordan ser en snegl ud, i stedet for at du går ud i naturen. Og så hvis du lige går derned, så finder du en. Vil du høre noget sjovt, jeg gjorde, da jeg var lille? Mm. Som mig og Mia gjorde rigtig meget. Vi lavede snegleræs. Det var det fedeste. Så hentede vi en spand, ikke? Og så tog vi en masse snegle ned i, og så satte vi dem op på en vej, og så satte vi dem, og så... Okay. Jeg elskede at lege med snegle, da jeg var lille. Mm. Rigtig mange. Mm. Bare ikke skovsneglene. De er også klamme. De ser også... De ligner... Ja. Skovsnegl. Ja. Stor bussemand. Ja. Okay. Fedt. Ja. Det var, ja, okay. Det er kun mig, der har gjort det. Snegleræs, det har jeg aldrig gjort. Nej, okay, det troede jeg faktisk, alle havde gjort. Nej. Jeg har fanget græshopper og frøer, men sat dem ud igen. Det er sådan... Ej, så du også iler på dig selv? Nej. Okay. Jeg tror ikke, jeg har været lige så skør som dig. Den er også alene med, kan jeg mærke. Okay, vil du høre en sjov historie? Det er bare for at sige, hvor opfindsom man var som lille. Ja. Mia og jeg. Mia er min bedste veninde, som jeg har veninder med siden jeg var 2 år. Når vi ikke havde noget at lave, så for eksempel, så sad vi oppe i mit køkkenvindue og kiggede ud over på mennesker, og så snakkede vi om det, du ved, det gjorde man jo. Så var der altid en fra mit nabolag, som gik med sin hvide hund, sin hvide schæferhund, og den sked altid ned på græsplænen. Og så sad vi jo længe og kiggede, om han samlede den op. Og det gjorde han ikke. Og efter noget tid, hver dag sad vi og kiggede, når han kom efter skole, om han samlede op, og det gjorde han ikke. Så vi fik en masse små flag, fødselsdagsflag. Og så skrev vi, hunden hed Mitzi. Så skrev vi hundens navn på, og så en dag så gik vi ned og satte flag i alle lortene. Så næste dag han kom, så sad vi jo rigtig klar. Vi skulle se, om han så det. Så sad vi der og ventede, og det var noget, man kunne bruge sådan flere dage på at glæde sig til det her. Men vi kunne få en hel dag til at gå med det. Ja, det er det, jeg siger. Man får så mange sindssygt gode idéer. Fordi man, tror du, han glodede lidt, da han så det der? Ja, ja. Fanden, ja. Ja, altså, det var det fedeste. Når jeg kædede mig, så gik jeg ned i gården, fordi jeg vidste, alle børnene var dernede. Så gik jeg derned. Okay, gjorde du så det her i en sandkasse? Byggede du så væk hele vejen rundt om, som du ville bygge et hus? Men man blev bare aldrig færdig. Jeg har ikke været så meget i sandkasse. Nej. Jeg boede jo i et højhus. Jeg boede på 16. sal, og nede på, ud fra mit vindue, der havde jeg en kæmpe græsplæne. Og så havde vi nogle heste længere henne. Så der var ikke noget sand der, hvor jeg var. Nej, okay. Og vi var ikke så tit på stranden. Vi var meget på Greve Strand. Ja, jeg boede i Rødovre, så jeg var aldrig på stranden. Det var sådan, var langt væk. For os. Elsker stranden. Ja, men nej. Nej, okay. Og vi havde ikke sådan legepladser. Ej, der havde der, vi mange. Der, hvor vi var. Eller hvor jeg var.
boede, der havde vi ikke sådan en legeplads, og for det var et langt højt hus. Og så var der bare cykler og biler og parkering. Sådan der var, det var det, der var. Så vi havde højhuset, så havde vi kridt, og så havde vi bolde, og så legede vi op af højhuset. Ja. Ej, jeg elskede. Og ind i trapperne og sådan noget. Kan du huske med tennisbolden? Jo, hoppe over bold. Fedeste. Eller fedeste elastik. Shippetov. Elastik. Jeg kan ikke huske elastik. Den har jeg ikke lavet. Jo. Nej. Det der, hvor der stod to mennesker, så det blev sådan en rund, firkant, lang elastik, ikke? Og så skulle man lave sådan nogle tricks, så skulle man først hoppe oven på den, og så over på den anden, og så skulle man sådan alt muligt. Jeg har ikke lavet elastik. Hop over bold. Jeg hinkede rigtig meget. Det er ærligt. Og shippetov. Sindssygt meget også. Og så var der den der, med sådan en bold. Det minder lidt om den her, når vi spiller paddeltennis. Du var i en firkant, og så stod man sådan, og så skulle man kaste bolden over til den anden, og den må kun ramme firkanten en gang. Og så skulle den, hvis du fik bolden, så skulle du starte med at kaste den over på modsat. Og så må den ramme jorden en gang inden dens firkant, og så skulle den så skydes hen til en anden, og så skulle man blive ved med at ligesom... Den kan jeg ikke. Okay. Men hop over bold. The shit. Og elastik. Jeg forstår ikke, du ikke kender den der elastik-leg. Nej, det siger mig ikke noget. Det var grinerne. Kan du huske også, når man gik i folkeskole? Ens fedeste dag, det var, når læreren kom ind med det der rullefjernsyn. Så er der fjernsyn! Jeg kan huske, vi så en rigtig uhyggelig film om pest. Den var fandme uhyggelig. Og noget om en tsunami. Det er noget, der har siddet i mig lige siden. Ja, okay. Ja. Jeg havde jo gymnastik. Ej, fedeste. Jamen, jeg var generet. Men jeg gad aldrig i bad. Jeg stak altid af. Ja. Det skulle man jo, men jeg gjorde det ikke. Ja. Det var nogle gode spørgsmål. Ja. Tror vi den. Tag lige den her. Hvor køber du dit tøj, Maria? Jeg køber mit tøj. Zara. Kings and Queens. Tiger of Sweden. Lidt for Boss. Nike. LS. Adidas. Og du har ikke så meget Adidas? Jeg har ikke sådan... Det har jeg ikke noget af. Og fra Your Personal Shopper. Det er sådan de steder, jeg køber tøj fra. Altså, jeg kan faktisk købe tøj alle steder fra, fordi jeg ser noget fedt lige meget på en butik der, så går jeg ind og køber det. Jeg er typisk også lige glad. Ja, det behøver ikke at være noget. Jeg har også rigtig meget tøj fra H&M og Primark, by the way. Ja, ja. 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 Men det er også, altså det er jo ikke fordi, at alt, hvad vi går i, skal være dyrt. Fancy. Men vi kan bare godt lide dyre ting. Ja. Vi har mange dyre ting, men det er ikke, men fordi, det skal. Det ikke. Nej, det er ikke fordi, hvis nogen... Ej, er det H&M? Det kan jeg ikke have på, altså. Nej, ligesom nogle andre. Ja. Tusind tak, fordi at I ser med og hører med. Vi er virkelig vilde med at lave podcast, og vi håber virkelig også, at I kan lide det. Ja. Så det er bare en night. Vi ses til næste onsdags afsnit med endnu flere spørgsmål til hinanden, og det bliver Nana, der stiller mig dem. Ja, næste gang. Mm. Yes. Og ellers så ses vi på søndag i afsnit 6. Hej hej. Jeg ved det ikke. Jeg vil bare give dig high five. No.